I dag afgik en helt særlig transport fra Lyngby nord for København. En transport med ting, der ikke længere skal bruges her, men til gengæld får stor betydning et andet sted i verden, og en transport for både bæredygtighed og bedre rammer. Det var stor flyttedag på VUC i Lyngby i dag, i hvert fald for møblerne her. VUC har solgt nogle lokaler fra, og det har givet borde, stole og tavler i overskud. Fine sager endda, der har mange år i sig endnu. Og de år skal bruges i Ukraine, har VUC besluttet. Når vi har muligheden, så synes jeg også, at vi har forpligtelsen til at gøre det. Så det synes jeg, at det gør mig jo glad. Men hvordan kommer de derned? Det er nemlig ikke så nemt at komme af med brugte møbler. Slet ikke, hvis man vil undgå genbrugspladsen, og allerhelst vil donere dem. Derfor er manden her med til dagens læsning. Platformen B2Green hjælper med at registrere inventaret og skabe kontakt til de relevante aftagere. I dette tilfælde den hollandske organisation Protect Ukraine, der fungerer som bindeled, når den slags hjælpemidler skal ind i det krigshærgede land. Havde man valgt at smide møblerne ud, så kunne man have gjort det på et par dage. Det har måske taget en måned, men det er jo den helt rigtige grund til at gøre det, at man så ved, at det ender et godt sted, hvor man kan bruge det igen. For det er i virkeligheden det handler om for B2Green. Jo mindre der lander på genbrugspladsen, jo bedre er jobbet udført. Og kan det oven i købet tjene til et endnu større formål, ja, så er det en mere end kærkommen bonus. Få lov til at hjælpe VUC af med deres overskudsmøbler og sørge for, at det ikke bliver smidt ud, er jo missionen i sig selv. Men bare med et ekstra boost af, når man så kan få det til Ukraine og rent faktisk gøre en kæmpe forskel for nogen, der ikke har så meget, jamen så er det helt fantastisk. Det er første gang B2Green sender møbler til Ukraine, men ikke første gang, at lastbilen er blevet læsset her hos VUC. For nylig strøg de første møbler nemlig afsted med destination Poltava-regionen øst for Kiev. Her er de blevet brugt i en militærlejr, hvor soldater har været på skolebænken for at lære at arbejde med de robotter, der henter sårede kolleger ud af krigszonen og ind til hospitalerne. Pludselig får tiden bag møblerne her en helt anden betydning, også herhjemme. Jeg tror, det er der, det bliver meget ægte. Vi har en tendens som mennesker til at parkere tanker og situationer, der er svære, fordi vi ikke kan holde ud at tænke på det. Når man så ser billeder fra en militærlejr i meget grå, lukkede, sorte bunker, hvor VUC's overskudsmøbler de står, så går det op for en, det er utroligt ægte. Det er folk, der er på arbejde, folk, der ikke får lov at kysse deres børn godnat, de er jo på arbejde for os alle sammen. Så jeg er utroligt taknemmelig for at kunne hjælpe den meget rundt. Denne sending af møbler skal fremover gøre gavn på en almindelig skole i Ukraine, der kan se frem til at modtage lastbilen om nogle dage. Men kælderen under VUC i Lyngby er endnu ikke tømt, så må ikke der er flere ukrainere, der snart kan begynde at glæde sig. Der er simpelthen så mange møbler nede i vores kælder, så jeg tror måske, at der kommer flere afsted. Måske til den her skole, som de her møbler skal til. Men der er bare ikke plads på lastbilen lige nu. Så det er jo godt nok. Når møblerne er afleveret, modtager VUC i Lyngby et bevis på, hvor meget CO2 der er sparet ved at sende møblerne til Ukraine frem for til genbrugspladsen.